Jeg hedder Joy. Jeg er 29 år. Jeg startede på Produktionshøjskolen, fordi jeg havde ingen idé om, hvad jeg ville lave. Og jeg var droppet ud af gymnasiet, så jeg stod med ingenting på hænderne. Så jeg snakkede med en studievejleder, der fortalte mig, at ja, der var den her Produktionshøjskole i Randers, hvor de blandt andet havde en musiklinje. Og da det var det, jeg bedst kunne lide at lave, det var musik og spille og synge og bare generelt musik, så tænkte jeg, fedt, lad mig da prøve det. Det var meget svært for mig at starte, fordi at før Produktionshøjskolen, der var jeg meget, meget genert. Jeg tænkte meget over, hvad andre folk tænkte om mig. Jeg var ikke så god til at lave fejl. Jeg var god til at lave fejl, men jeg var ikke så god til at håndtere, at jeg lavede fejl. Jeg havde meget, meget høje forventninger til mig selv. Så da jeg startede på Produktionshøjskolen, var jeg meget, meget stille og turde ikke rigtig at sige noget. Og møder Lars, som er læreren på musikholdet, hvor jeg skulle starte. Så jeg lagde audition og var meget, meget nervøs. Og det har jeg altid været, når jeg skulle synge. Men Lars han fik mig lige hævet ned på jorden og sagt, det er okay, det hele. Bare tag det stille og roligt og tag det i dit tempo. Og så allerede der, så hjalp han mig et meget langt stykke i forhold til, hvordan jeg opfattede mig selv. Og med hensyn til, at det er okay at lave fejl, når man er lidt nervøs. I min tid på Produktionshøjskolen skal man jo finde ud af, hvad vil man videre herfra. Så jeg finder ud af, at dans det er en af de største glæder for mig. Jeg elsker at danse. Før i tiden havde jeg aldrig nogensinde stillet mig op til et helt nyt hold med helt nye mennesker, jeg overhovedet ikke kendte. Men fordi jeg startede på musikholdet og lærte, at det var okay at være, som jeg var, så gav det mig mod nok til at starte på et nyt dansehold. Og fandt ret hurtigt ud af, at det var min drøm. Og nu har jeg sat mig i hovedet, at nu skulle jeg blive danselærer, så det var ligesom mit mål, det var det, jeg gik efter. Så det blev jeg efter 1,5 år. Det var ret hurtigt. Så da jeg begyndte at danse hiphop solo, tænkte jeg, hvad skal man så? Vi kan da gå efter titlen som Danmarks mester. Så det gjorde jeg, og jeg vandt. Både solo og duo, og det var jo en af de fedeste dage nogensinde. Og det var også der, hvor jeg blev sådan 100% bekræftet på, at dans det er noget, jeg er god til, og det er samtidig noget, jeg elsker. Min drøm er, at jeg vil gerne leve af at danse. Jeg vil gerne have mit eget dansestudie. Og dele glæden ved dans med andre, det betyder meget for mig. Og imens at jeg forsøger at udleve den drøm med mit eget dansestudie, så tager jeg jo så kontoruddannelsen ved siden af. Hvilket jo egentlig også kan hjælpe mig, hvis det er, at jeg får min egen danseskole, for der er jo også nogle kontorting, der skal ordnes, kan man sige. Så jeg kan være min egen bogholder, hvis det skulle være.